Man kan jo sige, at vi har jo ramt bolden rigtigt, ikke også? Så det er vi selvfølgelig stolte af. Vi starter her, ikke også? Nedeben her, bare går frem. Jamen, det er jo et eller andet sted fundamentet for hele klubben, fordi det er jo der, det hele det starter. Det er, når de starter til miniton, jamen så er de medlemmer i lang tid, og de får rigtig, rigtig meget ud af at spille badminton, fordi de kan jo nå at lære rigtig, rigtig meget. Forhånd også. Det var forhånd heroppe. Hvad var det hernede? Kan du huske det? Det vigtigste, det er, at folk må have det sjovt selvfølgelig, så det prøver vi selvfølgelig også at ramme. Det skal jo være fedt at gå til badminton. Det er jo også mottoet i klubben, at det skal være fedt at spille badminton i hjertet. Vi starter fra maven her, og så kaster vi den væk fra os der. Vi tilbyder noget sommertræning i maj-juni måned, hvor de kan komme og spille de 10 gange før sommerferie for 100 kroner, og så får de en catch også. Og så håber vi jo så på, at de har fået 10 rigtig gode oplevelser, og de melder sig ind til august. Så det er sådan lidt en investering i det. Ja, det er den her, det er baghånd. Vores forhåndsgreb her. Og det her forhånd. En fantastisk badmintonklub, hvor han bare har det smadret sjovt, samtidig med, at han lærer en hel masse, både i form af stationstræning, men også leg og samspil med alle de andre børn. Så han elsker at komme her hver onsdag. Det er helt fantastisk. Jeg har været så heldig, at det her det er faktisk mit 3. barn, der går til miniton. Skal jeg lige tommelfingeren derom, dreje og trykke, Nu vi har tiden til det. Vildt fedt at være så engageret og få lov til at være med, og få lov til at være med Jakob, men også at få lov til at være sammen med de andre børn på holdet. Det der med, at man lærer nogle af de andre spillere at kende, og det kan jeg jo se, når så de bliver lidt ældre, så har vi et godt forhold til hele holdet, ikke kun til ens egen søn. Så det er sjovt, og det er, ja, det er mest fordi, at vi har det sjovt sammen, ikke også? Man skal egentlig bare i gang med det. Altså, man ved jo ikke, hvad man har, før man prøver det. Og skaber man en klub, hvor der er god energi, og der er nogle frivillige forældre bagved, som har lyst til det her, jamen, så kan alt lade sig gøre. 3, 2, 1, nu! Miniton! Fantastisk!